Jeg har lige fået min nye Sony-kamera, RX100 Mark 7, og jeg kører her med en 4K-opløsning, og har sådan et specielt håndtag, jeg kan holde med, hvor jeg har mulighed for at zoome ind på akvariet også. Så hvis jeg lige prøver en gang at køre hen langs akvariet her, bare sådan håndholdt. Så kan I sikkert godt, jeg ved ikke om I kan fornemme det, men der er virkelig gang i overfladen heroppe. Og det er fordi, jeg har sat den her ekstra, Eheim pumpe på. Altså den er, giver cirkulation. Og med det samme kan man faktisk se, at når den bliver tændt op, nu prøver jeg lige at lege lidt med den her zoom-funktion, men man kan faktisk se her, når den er koblet på, så er der også kanonbevægelse i akvariet selvfølgelig, men samtidig så er det også med til på en eller anden måde at lave en blokering for hvad heres. Altså heresen er ikke så glad for det. Hvorimod de små hækle, de har det egentlig ganske udmærket med den her, lad os bare kalde det voldsomme vandbevægelse. Lige snart jeg slukker for den, så vil hirsen komme frem igen. Den står herhenne lige nu og gemmer sig. Og den er altså bare slet ikke glad for den del. Det er lidt spændende at se, hvordan kameraet stiller skarpt. Jeg har været lidt bange for, om jeg har fået noget hulsyge på en af fisken her. Det må jeg nok være ærlig at sige, men jeg tænker, at det er en skade, da de andre ikke har noget, der ikke har været symptomer på, at de ikke vil spise eller noget. Så jeg tror faktisk, det er okay, at jeg kunne selvfølgelig fingre for, at jeg ikke har fået noget med. Jeg har jo ikke sat de her hæklige, de burde selvfølgelig have været i karantæne, men da jeg ikke har andre akvarier lige nu, så har jeg ikke haft rigtig mulighed for det. Jeg sidder altså med fjernbetjeningen nu her i hånden, altså den her tripod. Og på den er connected af Bluetooth op til kameraet. Og det gør, at jeg på en super lækker måde har mulighed for at ikke holde på, hvad skal vi kalde det, på selve kameraet, men bare på tripoden, som har et rigtig lækkert håndtag. Og på den kan jeg altså også zoome ud og ind. Det jeg har været spændt på, det har egentlig været også det her med, om der er meget larm, når man zoomer. Jeg har sat den til at zoome langsomt, og det gør selvfølgelig et eller andet sted, at ja, nu sidder jeg jo som håndholdt med det, og jeg er selvfølgelig spændt på det her steady shot halløje. Jeg kan godt se, når sådan bevæger det op og ned, det rykker en lille smule på billederne. Jeg tænker, hvis jeg nu hviler armen lidt ned på et eller andet i stedet for, så kunne det blive mere roligt. Men nu er hæresen så kommet lidt ud igen. Det kan være, at de vender sig til den lidt stærkere strøm, det ved jeg ikke, men det kunne være fint, hvis det var, at de kunne lide det. For jeg tror egentlig, det er sundt for fisken at have sådan en kraftig vandbevægelse. Det er i hvert fald med til at gøre bunden ren og så videre også, men også op i overfladen. Altså planterne har det måske også lidt bedre på den måde, fordi vandet bliver bedre fordelt rundt. Så ja, men det er altså min nye kamera, og det er bare for fedt. Jeg glæder mig super meget til at lege lidt mere med det, og få prøvet nogle af alle de her mange ting af, jeg kan med det her kamera. Det er jo sådan, at jeg får, nu kan jeg jo i princippet optage lige så lang tid, jeg har lyst til. Det er ikke noget med, at det korter mig af eller korter mig af. Det kan stå på høj omkring temperaturen, altså således, at et kamera bliver varmt, så har jeg sat den på høj temperatur, så kører den bare videre. Det er ikke sådan, at kameraet tager skade af det på nogen måde, men der er ingen tvivl om, at der er masser af beregninger i det her, og det bliver spændende at se, når den har uploadet det til YouTube, om de her 4K så også kan ses på nogen måder. Men det må I jo ligesom vurdere, og så må I jo selvfølgelig være med til at give noget feedback på det. Det vil jeg da sætte stor pris på, hvis I vil hjælpe med det. Det glæder mig da meget over, hvis,
hvis det her det kan føre til nogle lidt bedre videoer. Lyden er ikke med ekstra mikrofon, i hvert fald ikke endnu. Det har jeg også mulighed for, men jeg har købt en skinne, så jeg kan sætte sådan en røde mikrofon på. Og det kunne godt være, det var påkrævet, det ved jeg ikke, det må vi prøve at se. Jeg får i hvert fald et audiosignal ud på sådan nogle små display her bagpå, og så prøver vi at se, hvordan lyden egentlig kommer over på kameraet, altså om det egentlig er okay. Ja, men hvad har vi optaget nu? Vi har optaget, hvad kan det stå, 5 minutter og 40 sekunder. Jeg har 4 timers optagelse på selve kortet, så der er egentlig plads nok. Det har nogle indstillinger, jeg ikke er helt med på endnu. For eksempel så står der noget med 4K 100M og 4K 60M, og det er noget med megabit eller sådan noget. Altså kvaliteten kunne jeg godt forestille mig, måske det har noget med at gøre, men jeg er ikke helt sikker. Hvis du ved noget om det, så tag lige og give en kommentar nede i kommentarfeltet. Men altså hele det her udstyr, det jeg var nede ind og hente det i dag inde ved Fotokære, og det består af selve kameraet, det består af kort, taske, håndtag. Altså tasken som sådan er sådan en beskyttelsestaske, så hvis jeg nu bare har kameraet i lommen og går med det, så og vil lave nogle billeder, så har jeg selvfølgelig ikke foden med og sådan noget, så kan jeg på sådan en beskyttende læder etui rundt om det. Men nu må vi se, hvad jeg har købt lidt ekstra af det hele med, sådan rent udstyrsmæssigt. Og nogle gange kan man måske ende med ikke at få brugt det hele, det må jeg ligesom komme an på at prøve. Jeg tænker også, at mange har prøvet at købe forskellige mikrofoner, og så ender de måske med et eller andet godt set op, og resten det ligger bare. Man bruger det måske ikke, så malerne ser ud til at trives rigtig godt i det her lidt kraftigere vandstrøm. Her på ruden kan man faktisk se den lille mandolin, han har sagt. Hedder den ikke det? Eller violinmale, eller hvad pokker de kalder den. Der sidder jo en optik på selve det her kamera, som går fra 24 til fra 24 mm til 200. Og det er det zoomspænd, I ser her nu. Så hvis jeg prøver at zoome ind på den lille hæk lige hernede i bunden, så vil lysmålingen også ændre sig lidt. Filmen er uredigeret. Den er bare taget, som den er her i kameraet. Så lad os prøve at se, hvordan. Nu kan jeg ikke komme tættere på. Det er fuld zoom, jeg er kommet ind på her nu. Og jeg synes faktisk, umiddelbart, det ser rigtig flot ud. Det står i hvert fald skarpt på den lille skærm her, men det skal da selvfølgelig komme ind på en prøve, når jeg får den ind på min store skærm derinde. Og jeg er kværnerløs, fordi jeg skal i sådan en test-mode lige nu, så beklager, hvis snakken den er måske ikke så fyldestgørende. De små hækle her, de har fået nogle, altså der er et eller andet med deres haler, om det er dem selv, der går efter det, det ved jeg faktisk ikke, men altså hvis de er lidt efter hinanden, det kunne man måske godt forestille sig. Men ret sjovt sådan at prøve at med zoomen og se, om man kan fange det hele. Jeg prøver lige at køre lidt ud igen her. En lækker blød, synes jeg, zoom, og jeg håber ikke, at det larmer inde i kameraet. Det må vi jo så få at høre lige om lidt. Yes. Jeg tror, at jeg vil stoppe nu her videoen, og altså komme med jeres mening om det er bedre kvalitet i forhold til, hvad jeg plejer at lave på de andre, og ikke så meget selvfølgelig. Jeg ved godt, det er indholdsmæssigt her, og ikke er noget særligt, men I kan måske godt kommentere, om I kan se det af 4K-video. Det kunne være interessant at høre jeres mening om det. Så jeg smutter, og I må have det fantastisk. Hej hej.